Jeg er på vej til Bølling Sø, en naturperle beliggende mellem Silkeborg og Engesvang i nærheden af Hesselhus. Det er et istidslandskab, som jeg selv holder meget af at gå tur ved og nyde. Så jeg har taget lidt optageudstyr med, og så skal vi ned og se på, hvordan Bølling Sø ser ud for oven. Har du nogensinde fordybet dig i den midtervestjyske natur? Mange tænker, at det jo kun er kulturlandskaber og landbrugsjord. Kornmarker, så langt øjet rækker. Men det er så meget mere, både sommer og vinter. Hvis du giver dig selv lov og ro til bare at sanse, snuse og se, hvad der er omkring dig i den smukke midt- og vestjyske natur, så oplever du måske noget, du aldrig har oplevet før. Noget, du aldrig troede, du skulle opleve i den midt- og vestjyske natur, som mange af os elsker så højt. Bølling Søs dannelse går tilbage til den sidste istid, hvor en død is, et isoleret stykke is, blev efterladt ved gletsjeporten ved Engesvang. Dette er interessant, fordi dødismulden, altså hullet efter dødisen, blev til en sø, som over tid ændrede sig markant i størrelse og karakter. Sådanne søer dannet af dødis er interessante, fordi de kan gemme på fossile rester og klimaaflejringer, der kan bruges i forskellige former for paleoklimatologisk forskning. Bølling Søs betydning som boplads i forhistorisk tid er også interessant. Augustenborg-kulturen, som er en paleoisk jæger-samlerkultur, benyttede området, hvilket indikerer, at stedet var et strategisk vigtigt jagtområde. Sandsynligvis rig på fauna. Over tid har bosættelsens karakter ændret sig i takt med søens forandringer, hvilket viser, hvordan menneskelig aktivitet er tæt forbundet med naturlige ressourcer og landskabet. Tørveproduktion og dens indvirkning på området er også et væsentligt punkt. Fra at være et hovedsageligt landbrugsbaseret samfund, blev der introduceret en helt ny industri i området. Dette påvirkede ikke kun den lokale økonomi, men også den kulturelle sammenhæng, da det tiltrak arbejdere med forskellige baggrunde. Således blev Engesvang og Moselund
formet som byer på grundlag af tørveindustrien, som også tiltrak kapital og arbejdskraft. Den kulturelle og sociale forandring i området, som følge af tørveproduktionen, er også vigtig at bemærke. Introduktionen af nye arbejdsgrupper herunder kanalbørster, jernbanebørster og tørvebørster skabte en kulturel dynamik og spændinger, som var både økonomiske og sociale i deres natur. Samlet set er Bøllingsø et fascinerende studie i, hvordan natur, forhistorie, økonomi og kultur integrerer over tid. Fra dens isdækkende begyndelse til dens betydning i den danske tørveindustri fortæller Bøllingsø en kompleks og indgribende historie om menneskelig tilpasning og landskabets evige forandring. Vi går videre. For der er så meget dejligt at se her. Alle de små øer ude i søen er jo helt maleriske. Og så kommer den her meget smukke, lyngbeklædte bakke, som man jo bare skal kæmpe sig op ad, når man kommer her. Det bliver man simpelthen nødt til. Og så er vi jo så heldige at bo i et land, hvor alting er forberedt for os. Det er jo et privilegie. 150 meter. Så når vi toppen. Og det er da turen værd.
dejligt at mærke, at man stadigvæk har en puls. Men belønningen for at komme herop, det er, at der er en helt fantastisk udsigt. Og det kan være svært at fange på kameraet, hvor smukt det er i virkeligheden, men jeg skal forsøge. Og her er den så en af de meget storslåede udsigter i Midt- og Vestjylland. Udsigten over Bølling Sø her fra bakketoppen. Det er bestemt en god tur værd, det kan jeg varmt anbefale.
Har du dit helt eget naturspot, du kunne tænke dig at vise resten af Midt- og Vestjylland, så kan du kontakte os ved at gå ind på vores hjemmeside, kanalvest.dk, og give os et tip. Så kan det være, at vi kommer forbi og filmer dit helt eget naturspot i Midt- og Vestjylland. Der er så meget derude, der skal opleves, og det vil vi gerne være med til. Kanal Vest dykker ned i den midt- og vestjyske natur. For der er så meget natur derude, som vi alle kan nyde, værdsætte og elske.